Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag, der ligger vi sammen med Gabriel her. Jeg ligger her. Vi er stadigvæk på trampolinen. Altså, vi er ikke sovet, men ja, vi er ude igen. Og vi ligger her på legepladsen, hvis I kan se det. Ja, og Gabriel ligger derovre, hvis I kan se ham. Så ja, det er egentlig bare det. Og ja, vi hygger os rigtig meget og slapper lidt af med noget vand her. Husk vand. Husk vand. Okay? Så ligger vi bare her og slapper lidt af. Ligger lidt ser noget YouTube. Og vi ligger i hver vores rør. Fordi jeg ligger i sådan et glasrør. Og Gigi, han ligger i sådan et andet rør. Hvis I kan se ham. Stop med filmen, mand! Han ligger... Nå, lige med. Han filmen ligger der. Så det er godt. Og husk lige at gå ind til og like til Gabriel også. Og husk lige at like til mig også. Det vil være... jeg vil blive rigtig glad, hvis I likede. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I likede til mig. Og Gabriel vil også blive rigtig glad, hvis I likede til ham. Og min AirPods og nøgler. Jeg husker at gå ind og subscribe til os begge to. Ja. Yeah. Hvad skal vi egentlig lave? Okay, men vi ligger bare og slapper lidt af, altså. Jeg ved ikke. Ja, altså, vi magter ikke så meget. Gigi, magter du noget? Okay, hvad magter du? Ja, det ved han ikke. Det kommer jeg aldrig frem til. Vi ligger bare og slapper lidt af her, og så tror jeg ikke, vi skal lave så meget mere for i dag. Vi spiller Fortnite i dag senere. Jeg måske ikke have lavet gaming video i dag. Jeg er alle sådan lidt ligeglad herude, Gigi. og så vil vi... Ja. Jeg vil egentlig bare sige det. Hvad vi... Der er nogle andre på legepladsen her. Men ja. Det er fordi Alexander er ked af det, skat. Så hey! Stop! Stop right there, man! Stop. Du stopper. Stop! Stop! Nå, men ja. Håber I vil subscribe og ja, og like selvfølgelig, og gå lige ned og tryk på klokken, så den den ja, og husk at gøre så tommelfingeren vender opad, og vi ses bare i næste video. Peace.